korrekt. Du kan ligesom begynde at sidde mere og mere fast i stolen. Du kan forsøge at rejse dig, når du finder det fuldstændig umuligt. Du kan virkelig kæmpe dig op, men du kan virkelig simpelthen ikke gøre det. Jo mere du forsøger, det mere umuligt bliver det. Okay, god. Bare roligt, det er bedre endnu. Kig her en gang. Tag en god bjerg. Og bare så og slappe af hele vejen ned 10 gange dybere ned. Lige præcis. Hele vejen ned 10 gange dybere ned, okay? Nu er den hurtige metode at gøre det på, for jeg vil ikke tage lige så lang tid. Selvfølgelig vil du også kunne slappe af begge hænder lige nu. Du kan slappe af begge hænder lige nu, og det er dybere længere ned lige præcis. I det her tarm her lige præcis, så bare straf fuldstændig af, dybere længere ned. Okay, for dig vil vi tage lidt lettere metode. Jeg knipser med fingrene, så du får hænderne fra hinanden, okay? Du mærker, du bare kan slappe af lige der. Nej, okay. Så bliver vi sgu nok nødt til at køre dig ud, og så må du finde ud af det selv. Ej, bare roligt. Om et øjeblik, når jeg trykker dig herover, så betyder det bare at slappe af i armen først, og glide hele vejen herned til. Når jeg skiller de her 2 fingre af, vil du også mærke, at du begynder at slappe af stille og roligt lige her. Så bare til at slappe fuldstændig af lige her. Så slappe af her. Okay. Til at stille og roligt at slappe af her. Se om du kæmper godt imod, okay? Nogle gange så det der med, at jeg næsten kan override mig selv. Okay, om et øjeblik, så kæmper jeg med fingrene igen, og så vil du slappe endnu mere af, okay? Du ved, at det vil være at slappe af, ligesom blodspaghetti er. Okay. Og langsomt gisse efter her. Okay. Og du kan følge med, hver gang jeg skal de her fingre, vil mine andre fingre også kunne følge med. Okay. Yes. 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 Okay. Slap af stille og roligt her. Og slap af stille og roligt her. Ryst så godt du kan. Hvad hedder du? Kasper, du kommer til at blive eminent, okay? Så giv lige Kasper en kæmpe stor hånd. Godt. Det vi kommer til at gøre nu er, at I får lov til, selvfølgelig naturligvis, så tager vi og giver lidt mere tid til at slappe af, okay? Så bare find et punkt oppe i loftet her, længere alle sammen tilbage og find et punkt oppe i loftet, på næste film, Bo allerede har en god form for afslappet. Men inden vi gør det faktisk, så kigger over en gang på mig. Jeg vil gerne lige fortælle jer, at undervejs så sender jeg nok et par jer ned igen, okay? Fordi vi er så mange heroppe. Vi forsøger at holde flere af jer heroppe, men naturligvis så er der et par jer, der automatisk vil ryge ud, fordi vi arrangerer showet eller rejsen, hvor vi kun skal bruge lidt færre, i hvert fald måske ikke mere end 9 stykker. Så det kommer måske til at ryge ned på, men vi holder jer så længe vi nu engang kan heroppe. Den næste ting er, at undervejs skal det være at komme og prikke jer på skulderen på bagsiden af hovedet og lignende, og det er min måde at teste på, hvor dybt I er nede, okay? I kan eksempel se ham her, han er fuldstændig afslappet. Du kan se, hvis jeg løfter armen op her, så er den virkelig tung, okay? Hvis jeg kan slippe igen her, så er den ret død, okay? Så det er en måde at teste på, okay? Det kan også være, at jeg gør jeg gør det med jer på et tidspunkt. Okay, så bare fødderne færdigt i gulvet nu. Hænderne på lårene. Rigtig godt. Find et punkt op i loftet, omkring ved lyset, måske i nærheden af det. Bare find et punkt op i loftet. Nu fokuser på det punkt, ikke alene på det punkt, der nu engang er oppe i loftet. Et eller andet punkt. Det kan være, det er en lille skygge, det kan være et lys, det kan være det hvad som helst. Bare fokusere på et punkt nu, og forestil dig, jo mere du forsøger at fokusere på det her punkt, desto mere vil det også være som om, at dine øjne begynder at blinke mere og mere. Ligesom om det begynder at blive lidt mere søvnig, døsig, lidt mere afslappet. Det vil også være således nu, at du kan mærke, at det her punkt måske begynder at ændre lidt form eller farve, eller bare rykke sig en anelse, ligesom det bliver svært at fokusere på. Og alt imens det sker, så vil det være således, at du kan mærke, og du kan fornemme, at det er ligesom om, at du bare får lyst til at lukke øjnene i. Når du til sidst får lyst til at lukke øjnene i, så vil det være således, at du bare kan gøre det. Du kan lade hovedet falde forover, en dejlig, behagelig tilstand af afslappethed, ligesom om du har en vægt i hagen, der trækker hovedet frem og efter. Og det vil være således, at du bliver nede i en dejlig, dyb tilstand af afslappethed. Så bare mærke, hvordan dine øjne begynder at fortsætte at blinke mere og mere nu. Blive mere og mere afslappet. Til det punkt nu, hvor det måske føles mest behageligt bare at lukke øjnene i. Når det gør det, kan du bare til at lukke øjnene i, eller hovedet falde forover, frem efter. Og lidt dybere og længere ned en dejlig tilstand af afslappet lige præcis. Så hvis dine øjne ikke allerede lukket sig endnu, og hvis de allerede har, kan du fortsætte ned efter. Og det vil være således nu, hvis dine øjne ikke allerede har lukket sig i, så bare luk dem nu. Bare luk øjnene alle sammen, bare luk dem i nu, lad hovedet falde forover, glide ned en dejlig behagelig tilstand af afslappet lige præcis. Du er stadigvæk selvfølgelig hele tiden blive med bagdelen nede i stedet. Det kan godt være, at du begynder at glide frem efter eller til den ene eller anden side, alt efter hvad der føles mest behageligt. Og alt imens dit hoved fortsætter nu med at blive tungere og tungere, næsten lige så tung som en bowlingkugle. Og alt imens du slapper af i musklerne i din nakke og skulder, kan du forestille dig, ligesom om at du fortsætter bare med at glide ned efter. Ligesom om at din krop, den synker, smelter dybere og længere ned i sig selv. Ligesom om at den bare bliver fuldstændig løs og afslappet. Som at hver muskelcelle og fiber i hele din krop bare kan til sig at slappe fuldstændig af. Og alt imens det sker, så er det været således, at den eneste lyd herinde, der betyder noget for dig, er lyden af min stemme. Alle andre lyde, lige meget hvor de kommer fra, vil være fuldstændig ligegyldige. Den eneste lyd, der betyder noget, er lyden af min stemme. For hver eneste ord, jeg siger, kan du tillade dig selv at synke dybere og længere ned en dejlig behagelig tilstand af afslappethed, som om du synker og smelter ned gennem stolen.
For hver eneste ord, jeg siger, for det er det eneste, der betyder noget lige nu. Og bare tæller dig en enkelt gang, når du har forstået det, så bare tæller dig en enkelt gang, når du har forstået det, så alle sammen en enkelt gang, når du har forstået det. Rigtig godt. Så det vil være sådan nu, at hver eneste gang, jeg kommer og prikker dig på enten den højre eller den venstre skulder, vil du på tæller dig og slappe endnu mere af, give mere og mere efter. Så om jeg prikker på den højre eller den venstre skulder, vil det bare være et tegn til dig, om bare at slappe mere og mere af, lidt dybere og længere ned. Så bare dybere og tungere og fastere afslapper lige præcis. Dybere og tungere og fastere og afslapper lige præcis hele vejen ned. Og 10 gange dybere ned. Dybere og tungere og fastere afslapper lige præcis. For en udånding du tager, kan du tage dig selv og glide endnu længere ned. Mærk hvilken dejlig følelse det føles. Hvilken dejlig følelse det er bare at glide dybere længere ned til sig selv. Udelukke alt andet omkring en. På nær lyden i min stemme. Lige præcis, rigtig, rigtig godt. Så det er således nu. Hver eneste gang jeg prikker dig, så vil du motivere at fortsætte ned efter. Men du har også en anden lille ting. For mens du er her, vil du lære en masse nye ting. Du vil blandt andet lære, hvad det vil sige at se ting for et indre blik. Visualisere, som der også sidder. Hvis jeg for eksempel beder dig om at forestille dig, lad os sige et stjerneskud på en stjerneklar himmel. Et stjerneskud, der glider hen over en stjerneklar himmel. Så vil du kunne forestille dig at se det for det indre blik lige nu. På grund af den fantastiske forestillingsevne, som du har. Hvis jeg for eksempel beder dig om at lytte til lyden af min stemme, så vil du lære, hvilken dejlig følelse det er bare ved at afslappe. Og hvis jeg beder dig om at holde fokus forskellige steder hen, blandt andet ret fokus ned på begge dine fødder, så vil du lige pludselig blive opmærksom på, hvordan begge dine fødder, hvordan de egentlig har det, hvordan sokkerne, hvordan skoene, de egentlig rører ved huden på dine fødder og på dine tænder. Bare ved at flytte fokus derhen. Ret opmærksomheden et nyt sted hen, vil lige pludselig blive opmærksom på noget, du ikke var opmærksom på før. Og det er mens det sker, vil du gøre dig klar til om et kort øjeblik på tallet 0 og glide endnu dybere og længere ned i dig selv. Faktisk vil det være sådan, at jeg vil tælle fra tallet 5 til 0 om et kort øjeblik. Og for hvert tal jeg tæller, vil du fortælle dig at fordoble den grad af afslappet du har, og glide endnu dybere og længere ned. For hvert tal jeg tæller, vil du fortælle dig selv at give mere og mere efter. Slap mere og mere af i armene, i overkroppen. Faktisk føles det ligesom om, at hver enkelt muskel bare slukker lidt efter lidt. Så bare tæller dig at tage en god dyb indånding nu. Tag en god dyb indånding. Få luften ned i lungerne lige nu. Og bare tæller dig at puste ud igen nu på tallet 5. Og bare glide dybere og længere ned i dig selv. Som om du synker og smelter hele vejen længere og længere ned. Lige præcis. Du kan slappe af i musklerne i maven og i skuldrene. Måske også omkring ved ryggen. Og bare tag en god dyb indånding til. Og bare pust ud igen på tallet 4. Dybere og tungere, fast og afslappet alt imens du kan forestille dig det her 0, den her runde cirkel, der er ude i horisonten. Den længere det ud kommer tættere og tættere på dig for hvert tal jeg til. Og med kort øjeblik, når vi når det ned til, så er alt hvad jeg siger plus sandt i det sekund, jeg siger det naturligvis, på grund af den fantastiske forestillingsevne du har. Så tag en god dybering til, og bare pust ud på tallet 3 hele vejen ned, dybere og dybere, tungere og fast, som om hver enkelt muskel bare bliver mere og mere afslappet, benene, skuldrene, hele vejen op omkring ved hovedet. Alle musklerne i ansigtet kan tillade sig at slappe fuldstændig af lige nu. Og på tallet 2 og 1 kan du glide endnu længere ned. Du kan sandt i det sekund, jeg siger det. Så vil det være lige nøjagtigt nu. Alt hvad jeg siger fra nu af og frem efter vil være sandt i nøjagtigt det sekund, jeg siger det på grund af den fantastiske forestillingsevne, du besidder. Så vil alt hvad jeg siger fra nu af og resten af den her lille rejse bliver sandt i det sekund, jeg siger det. Bare tillad dig at nikke en enkelt gang, at du har forstået det. Bare nikke alle sammen, når I har forstået det lige præcis. Bare nikke en gang og vis mig, at du har forstået det rigtig, rigtig, rigtig godt. Så det vil være sådan nu, om et kort øjeblik, så vil jeg tælle til tallet 3. Så vil jeg prikke en herinde på skulderen, og kun den person, jeg prikker på skulderen, vil kunne åbne øjnene, ret hovedet op, kigge op på mig. Men det sekund, da jeg siger ordet sov, så vil du så hurtigt som et knips med fingrene glide direkte tilbage, hvor du kom fra, og 10 gange dybere ned. Så det vil være sådan fra nu af, og resten af den her rejse, hver eneste gang du bliver prikket på skulderen, når jeg siger ordene 1, 2, 3, åbne øjnene, så vil du kunne åbne øjnene, kigge op på mig. Men det sekund, jeg siger ordet sov igen, så vil du så hurtigt som et knips med fingrene glide direkte tilbage, hvor jeg er nu, og 10 gange dybere ned. Det vil være sådan, at dine øjne automatisk vil lukke i. Dit hoved vil falde forover, og hele din krop vil føles som om den slukkes. Hele overkroppen vil føles som om den bare slukkes med det samme. Bare læg alle sammenhængende, når jeg har forstået det. Bare læg en gang og vis mig, at du har forstået det rigtig, rigtig godt. Så det er selvfølgelig kun den, jeg prikker på skulderen lige nu, og kun den, jeg prikker på skulderen lige nu. Så bare den, jeg prikker på skulderen lige nu. I nu så åbner øjnene. Okay, tag en god idé, bare kig her. Og bare sov igen hele vejen ned og 10 gange dybere ned. Rigtig, rigtig, rigtig godt. Okay. Så bare 1, 2, 3 åbner øjnene her. Okay. Bare kig her igen.
Okay. Og bare sov igen hele vejen ned, 10 gange dybere ned, lige præcis. Stadigvæk som du sidder fast i sædet, du kan ikke falde længere frem. Og endnu skal åbne øjnene, så den prikker lige her. Okay, tag en god libering, kig her. Og bare sov igen hele vejen ned, 10 gange dybere ned, rigtig godt. Okay. Lad os se her en gang, bare 1, 2, 3, åbne øjnene her. Okay, kig her en gang, tag en god libering. Og bare lukke øjnene og bare sov hele vejen ned igen, 10 gange dybere ned. Okay, så bare 1, 2, 3, åbne øjnene her. Kig her en gang. Og bare sov igen hele vejen ned, 10 gange dybere ned. 1, 2, 3, åbne øjnene her en gang, okay. Og bare sov igen hele vejen ned, bare 10 gange dybere ned, rigtig godt. Se, 1, 2, 3, åbne øjnene her, 1, 2, 3, åbne øjnene her. Okay, kan jeg? Bare sov igen hele vejen ned, okay, så tager jeg en gang. Okay, bare lukke øjnene. Bare sov hele vejen ned, 10 gange dybere ned, okay. Bare slå mere her. Okay, der er en, der allerede forladt skolen. Det kan være en eneste farlig. Sidste gang havde vi en, der hoppede op igen efter showet og begyndte at danse. Så jeg vil lige sikre mig om et øjeblik, du er kommet helt ud af det igen. Det kan være lidt svært selv at vurdere. Okay, så bare en søvn øjnene her. Okay, kig en gang op her. Og bare sov den hele vejen ned. Og 10 gange dybere ned, så bare til at lukke øjnene. Okay, så vi tester her en gang. Okay, så vi søvn øjnene her. Og bare ret dig hele vejen op igen. Okay, så højre eller venstre hånd? Du højre hånd er gået fra, korrekt? Ja, hold den her en gang. Okay, hold den der. Forestil dig som om, at der er en magnet her. Der er en magnet her, der er en magnet her. De to ting tiltrækker hinanden mere og mere. Den kommer til at på. Når den rammer dig i ansigtet, så går det bare ud som et lys før. Den hvor du bare før 10 gange dybere ned. Okay, præcis. Rigtig godt. Så søger den her. Bare til hovedben. Bare sov lidt. Den er 10 gange dybere ned. Og så den her. Okay. Og bare sov den her. Så tager du den her. Okay, kan du med? Bare sov igen. Okay, bare lukker øjnene igen. Okay, vi tester en gang her. Så det vil være sådan, at med kort øjeblik, vi følger en lille smule op på et par af jer. Det vil være således, at den person her, du må lige godt tage plads der om en gang, okay? Til gengæld, så er en person, der prikker med kort øjeblik, godt kunne rejse op i stolen, faktisk kunne åbne øjnene, men kun den der prikker lige nu. Så bare 1, 2, 3 åbne øjnene her. Okay, du må rigtig godt sætte dig lige her frem en gang, så bare gå udenom her. Meget fornemt. Lige præcis, så bare sidde og lukke øjnene her. Tag ud igen her. Okay, kan. Og bare 3, 2, lige bare lukke øjnene her. Så er det hele og 10 gange, det bliver noget rigtig godt. Super. Så det vil være sådan, fra nu af alt, frem så vil alt, hvad jeg siger, blive sandt i det sekund, jeg siger det. Inden vi kommer så langt, så kommer du bare til at være lidt dybere og længere ned. Der er det hele tiden, den afslappet lige præcis. For det vil være sådan et øjeblik på tallet 3, og et øjeblik på tallet 3. Om et øjeblik på tallet 3, så vil du kunne rette dig op her, op i sædet med øjnene fastlukket i, og så vil du tro, at du kan forestille dig det, og du vil faktisk vide, at du er en vaskeægte astronaut. Du kan faktisk forestille dig, at du sidder i kontrolrummet, i styrerummet, i den vildeste rumraket. Og du kan forestille dig, at du skal gøre dig klar til at styre den her rumraket. Du er allerede kommet ud af rummet, du er allerede rykket dig langt ud af rummet, og så kan du forestille dig, at du skal sidde og styre. Og det føles helt vanvittigt, det føles eminent, det føles sjovt. Men også det spændende. Du kan allerede mærke fornemmelsen ned i maven, suget i maven over at skulle være med i det. Så bare ikke alle sammen, at det er forstået, bare ikke alle sammen, at det er forstået. Det vil sige, som et øjeblik på tallet 3, så vil du rette dig op i sædet med øjnene fast lukket i, og så vil du kunne forestille dig, at du sidder og styrer den vildeste rumraket. Og det vil føles fantastisk. Rigtig godt. Så vær således nu, med øjnene fastlukket i på 1, 2 og 3, bare ret op i sædet her med øjnene fastlukket i, ret op i sædet med øjnene fastlukket i nu. Og bare hold fast i styretøjet foran dig, hold fast i styretøjet foran dig nu. Først og fremmest bare på 1 og 3, ret op i sædet med øjnene fastlukket i, og hold fast i styretøjet foran dig, okay? Hold øjnene fastlukket i, og hold fast i styretøjet foran dig nu, og forestil dig, at du kan gøre dig klar til, om et kort øjeblik, virkelig styre den her helt alene. For lige nu der kører den på autopilot, men om et øjeblik kan du køre den her fuldstændig alene. Inden du kommer så langt, så kan du se, at der er nogle gule, der er nogle grønne, der er nogle røde knapper foran dig, der er nogle gule, røde og grønne lamper. Om et kort øjeblik, så kan du kunne forestille dig, at du kan justere dem, for der er også en masse håndtag foran dig, der er en masse knapper, du kan trykke på. Og jeg vil gerne have til at forestille, at du kan gøre alle de her lamper herinde grønne ved at justere på de forskellige håndtag, de forskellige knapper, der er. Så bare til dig nu at tage en af hænderne frem, og begge hænder frem foran dig. Bare tryk på de knapper, der nu engang skal trykkes på, for at få dem til at virke på en helt rigtig og perfekte måde. Lige præcis rigtig godt.
Indtil alle de her knapper, indtil alle knapperne lyser grønt foran dig. Bare juster på de håndtag, der er foran dig. Juster på lidt af hvert, indtil det hele fungerer nøjagtigt, som det skal. Rigtig godt. Det gør det allerede nu. Okay. Så det vil være således nu om et kort øjeblik. Så vil du selvfølgelig komme til at styre den her rumraket helt alene, helt af sig selv. Okay. Så bare nu grib godt fat i styretøjet foran dig, nu hold rigtig godt fast. Du kan mærke, at du får en lille smule spænding, en lille smule sug i maven, for du kan kigge ud gennem ruderne nu og se en stjerneklar himmel foran dig. Og det er således, at om et kort øjeblik, så får jeg at vide, at vi faktisk kommer ind i det, vi vil kalde en form for meteorregn. Vi måske endda ramme meteorer om et kort øjeblik. Og når vi rammer den her meteor om et kort øjeblik, så gælder det selvfølgelig om at undgå, at den rammer os. Okay? Det gælder om at undgå, at den rammer os. Og så vil det selvfølgelig være således, at du skal dreje enten rigtig hårdt til højre, eller rigtig hårdt og hurtigt til venstre, når jeg siger til. Så bare lyt efter, hvornår jeg siger, at du skal dreje, og så gør det bedste for dig, for ellers så smasker den her meteor lige ind i hovedet på os. Og det vil vi virkelig gerne undgå. Du kan allerede mærke den her nervøsitet nede i maven. Så du kan kigge godt ud af vinduet der, så vil du i det fjerne faktisk kunne se, at der er sådan en lille bitte meteor, der bliver større og større. Du kommer der tættere på. Så bare se, hvad kommer der? Nej! Rigtig godt, lige præcis, ja. Ret op igen, alle sammen, ret op igen. Lige præcis, for den er ikke helt slut endnu. Det er ikke helt slut endnu. Der kommer nemlig om et kort øjeblik. Kommer der en til, og så gælder det om at komme rigtig hurtigt og dreje virkelig så hårdt, som du overhovedet kan til højre den her gang. Til højre og kun til højre den her gang. Og du kan se, den kommer lige så småt derud igen nu. Så bare dig! Rigtig godt. Ret op igen. Lige præcis, rigtig godt. Okay, nu gør det godt. Det bliver en lille zoom mere. Og der kommer en til ekstra nu. Nu. Du kommer tættere på, så bare dig! Rigtig godt. Til gengæld tæt på her. Jeg tror, vi kommer ud af det værste. Nu til gengæld, så er der et eller andet. Der er et eller andet der op over dig. Prøv at ret op igen, stille og roligt. Der er noget hen over dig her. Jeg er ked af at sige det, jeg tror, der er noget hen over dig. Der er en hylde lige hen over roden her. En hylde. Du kan faktisk tage den ene hånd op og slå lidt på den hylde, der er hen over hovedet på dig. Bare tage den ene hånd op og slå lidt, fordi der er et eller andet op over der. Du kan faktisk alt det, mens du tager hånden op og slår lidt på den der hylde hen over hovedet på dig, så kan du mærke, at det er ligesom om, at der er noget levende deroppe. Et eller andet levende deroppe, der bevæger sig. Og nu kan du lige kigge deroppe og forestille det du kan se deroppe, lige hen over hovedet på dig, det er faktisk, det er lopper. Det er hundredvis af lopper. De springer ned i hovedet på dig og tæller 3, 1, 2 og 3, de hopper direkte ned i hovedet på dig nu. Og det begynder virkelig at klø og bide og krasse rigtig meget, så bare få hænderne hen for at få dem væk. Virkelig få dem væk så godt, som du overhovedet kan. Det begynder at komme ned i nakken nu, under armen nu. Det kommer flere og flere af dem. Du kan mærke, at du begynder at klø og bide og krasse endnu mere. Lige præcis. Indtil de forsvinder på tallet 3, 1, 2, 3, de forsvundet igen. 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 Nå, greb på. Det kommer lige at dreje, hurtigere, under. Drej igen, hurtigere. Lige præcis, drej. Der var flere. Hurtigere. Der er ikke flere. Drej til! Rigtig godt. Ret op igen, og bare løb godt til lyden af min stemme. Bare sov igen alle sammen. Bare sov. Bare sov dybere og tungere og fast afstand. Bare sov dybere og tungere og fast afstand igen. Lige præcis. Bare sov dybere og tungere og fast afstand. Så meget vigtigt er lydene. 1, 2, 3. Bare ret op i sædet med øjnene fastlukket i. Rigtig godt. Grib fat i styretøjet foran dig. Lige præcis. Grib godt fat i styretøjet foran dig. Mærk det ligesom om, at solen allerede nu ligesom kommer lidt derud fra venstre. Du kan mærke det, som om man bare kommer tættere på. Efterhånden, du kan se den tydeligere, så fortsætter det også bare med at blive varmere. Og varmere. Du kan fortsætte, som om temperaturen nu stiger fra 20 til 25 grader. Det er virkelig en af de her dage, hvor det bare er ekstremt varmt. Og jo tættere du kommer på solen fra hver eneste sekund, der går, jo varmere bliver det bare. Jo mere vil du kunne mærke ud fra den ene side. Det er ligesom om man bare stegende kogende hede, der kommer ind fra venstre side og slår ind i hovedet på dig. Du måske kunne mærke det først omkring ved nakken eller ved skulderen, eller hvordan du begynder at svede mere og mere. Efterhånden som det begynder at fortsætte, så vil temperaturen stige hele vejen op til 45 grader nu, til 50 grader. Du kan da tage en gang, hvis du har brug for det, så tag hånden for vifte noget kold luft til hovedet. Tag hånden for vifte noget kold luft op til ansigtet. Lige præcis. Så jo mere du gør det, desto varmere bliver det selvfølgelig, så du bliver nødt til at gøre det endnu mere nu. For nu stiger temperaturen til 60 grader, til 70 grader, hele vejen op til 80 grader lige nu. Det er saunalignende temperatur lige nu. Du kan mærke det, og det fortsætter nu hele vejen op på 90 grader til 100 grader. Nu kommer vi helt hen tæt på solen. Vi er næsten kun få kilometer fra den. Og det er direkte stegnighed, direkte ind fra venstre side i norden på dig. Alle mens begynder at svede mere. Indtil naturligvis på tallet 3, vi kommer forbi solen på 1, 2 og 3, vi kommer forbi solen. Vi kommer forbi solen nu. På tallet 3, vi er forbi solen. Bare roligt, vi er forbi solen nu. Men stadig gribe fat i styretøjet foran dig, så du lige kan styre det sidste stykke udenom. Og nu er det selvfølgelig sådan, at nu kommer vi væk fra solen. Og når solen ikke er der mere,
så begynder det til gengæld at blive rigtig, rigtig koldt, sådan en virkelig kølig fornemmelse. Du kan mærke det så småt, det er ligesom om, at solen er forsvundet væk. Alt det lys, der var der før, for solen er forsvundet helt væk. Så ligesom om, at temperaturen er allerede faldet hele vejen ned til omkring ved 10 grader. Så hele vejen omkring ned ved 5 grader. Du kan mærke sådan en kuldelignende fornemmelse ned gennem hænderne nu, og ned gennem på en eller anden måde ned gennem nakken, hele vejen ned bag ved ryggen. Nu er det ligesom om, det bare bliver koldere og koldere og koldere. Og nu starter det her aircondition. Af en eller anden grund starter det her aircondition. Og det begynder faktisk at puste kold luft ind udefra. Vi er langt ude i rummet, der er isnende koldt derude. Der er næsten is på indersiden af hovedet nu. Og det her aircondition fortsætter bare med at puste kold luft direkte ind på siden af dig. Og det bliver bare isnende koldt. Vi er hele vejen ned på 10 grader, minus 5 grader. Det er sådan en fryseboks lige nu. Så hvis du har brug for det, så bare tag hænderne rundt om kroppen for at få noget varme. Tag hænderne rundt om kroppen for at få en eller anden form for varme. Hvis du har brug for det lige præcis. Og det er løs, så det bare fortsætter med at blive koldere og koldere og koldere. Så det kan rigtig godt lige at holde fast i personen ved siden af sig, hvis man har muligheden for bare at få noget varme. Bare få noget, hold godt fast om personen ved siden af dig, for bare at få noget varme til kroppen på en eller anden måde. Lige præcis, bare få noget varme til kroppen og holde på personen ved siden af dig. Han giver noget varme lige præcis. Han giver noget varme, du holder fast. Det er rigtig, rigtig godt. Hold fast på den anden der, så I får en lille smule varme. Rigtig godt. Der er ingen til venstre for dig, der er ingen til venstre for dig. Det er godt fast der. Alt mens det bare bliver koldere og koldere. Vi er hele vejen ned på omkring minus 27 grader nu. Du kan virkelig mærke, at det bliver koldere og køligere. Indtil jeg klapper hænderne, så ligesom om at varmen kommer tilbage på 1, 2, 3 lige her. Varmen kommer tilbage. Varmen kommer tilbage igen. Varmen kommer tilbage igen. Lige præcis. Varmen kommer tilbage igen. Hele vejen ud spidsen af fingrene. Varmen kommer tilbage igen. Du kan tidligere lige at få lidt gang i fingrene. Jeg glider dem lidt mod hinanden. Lige mærker, at der kommer en god form for varme tilbage i fingrene nu. Rigtig godt. Det er hverken for koldt, hverken for varmt. Det er lige nuagtigt, lige som det skal være. En god fornemmelse. En rigtig dejlig fornemmelse. Lige præcis. Rigtig godt. Og så vil det selvfølgelig være således, at du bare kan tillade dig at lytte til lyden af min stemme nu. Tag en god dyb vejring. Og bare sov hele vejen ned 10 gange dybere ned. Lige præcis. Bare sov dybere og tungere og fast afsat. Bare sov. Og bare sov hele vejen ned. Og 10 gange dybere ned. Rigtig godt. Nu sidder du og slapper af fingrene igen. Får varmen tilbage igen. Hverken for koldt eller for varmt. Bare lige tilpas, som det nogle gange skal være. Så det vil være således, at om et kort øjeblik, så du kan åbne øjnene på tallet 3. Når du åbner øjnene på tallet 3, så er det således, at vi har fløjet rigtig langt ud i universet. Vi er virkelig kommet rigtig langt. Og du har befundet dig i sådan en form for hypersøvn i rigtig mange år. Og derfor er det selvfølgelig således, at når du åbner øjnene igen, så vil du af en eller anden grund, så vil du simpelthen ikke kunne rejse dig fra det her sæde igen. Faktisk mest af den årsag af, at du har ligget så lang tid i den her dvalelignende tilstand, hvor du har befundet dig i sådan en hypersøvn, hvor du bare har ligget og sovet for at overleve den lange rejse ud i universet, så vil du slet ikke kunne rejse dig op. Lige meget du forsøger, så vil det ligesom om, at benene bare låser, og du sidder fast i det her sæde her. For dine ben vil slet ikke fungere. Du føler som om, du bliver suget længere og længere ned i sædet, jo mere du forsøger at rejse dig. Som om, at sikkerhedsscenen nærmest også er gået i baglås. Og samtidig vil det være således, at den person, jeg prikker nu, der vil det være således, at det virkelig vil lugte dårligt heroppe. Det er nemlig således, at der er en, og du vil kunne lugte, for det er nemlig din sidemand. Det er nemlig den person, jeg prikker nu, sidemand, der nemlig har stået en ordentlig prut. Og det har vedkommende gjort, fordi vedkommende har glemt at gå på toilettet, så derfor har vedkommende gjort det i de sidste 5-10 år. Bare ligger og pruttet konstant. Så det vil være virkelig en gyldelignende, æggelignende stanke og rød, når du åbner øjnene igen. Det vil være frygteligt, det vil stå der direkte ind i hovedet. Det vil virkelig være frygteligt. Og hver eneste sekund, der går, så vil det bare blive værre. Du vil allerede kunne begynde at fornemme det nu, ligesom i næsen, i næseborene nede omkring ved munden, ligesom når man begynder at smage det så småt. Og det vil selvfølgelig være sådan, at hvis du opdager, hvem det er, du vil vide, det er din sidemand. Du ved naturligvis, det er din sidemand, så du vil sige til vedkommende, at personen skal stoppe. Du vil i hvert fald blive sur og irriteret på personen. Shit. Og du vil beskylde vedkommende for at have gjort det, men hvis der er nogen, der beskylder dig for at have gjort noget, så vil du også protestere højlydt og sige, det kunne du aldrig nogensinde finde på. Du har da selvfølgelig husket at gå på toilettet i en afrejse. Okay. Så bare en enkelt gang, når det er forstået, Rigtig godt. Bare en enkelt gang, når det er forstået, rigtig godt. Så på et øjeblik alle sammen sidder fast, og nogen der kunne fornemme, at siden man har stået en ordentlig stemme. Så på tallet 1 nu vil du kunne mærke, ligesom om den her lugt bare bliver værre og værre. Det er som om, du begynder at smage nu. Du begynder at krasse mere og mere omkring øjnene, næsen og munden nu. På tallet 2 kan du mærke fordobles de der. Det er lige præcis, det er endnu værre. Fy for pokker, den lugter bare endnu værre. En ilde lugt, der bare kommer fra personen ved siden af dig. Men øjeblik på det sidste tal, så vil det være således, at den vil 10-dobles. Du kan åbne øjnene, så vil den 10-dobles, så den vil slå dig direkte ind i hovedet. Det er virkelig følelsesnemt. Puha, du har allerede lugtet nu. Så bare på tallet 3 bare åbne øjnene, altså jeg ved, nogen af jer kan lukke noget, der er virkelig slemt. Der kommer virkelig dårlig lugt, der kommer.
Ja. Hvad siger du? Hvor han lugter. Ja, men hvem er det? Hvor kommer den fra? Det kommer Dig? Hvad? Altså, så er vi sådan, Jeg skal lige... Den er ikke så god. Det er sjovt, for når jeg stamper i gulvet, så kan I mærke, at den bliver dobbelt så slemme, som en svøjning mere. Hvad skal jeg for til? Han har også gået i stykker, mand. Okay. Nu får du styr på det her. Hvem er det? Der. Kom her. Er det dig? Hvad er det så? Så siger det dig. Mig? Ja? Ej, jeg tænker over, hvad jeg spiser. Okay. Faktisk vil det være sådan noget som et øjeblik, så vil det med, at lugter her, vi kunne forsøge at rejse og komme væk, men vi vil finde sig fuldstændig fast, fordi jeg er sikker, at det ligesom er gået i stå i baglås. Så det vil være sådan noget, at du kan starte med at forsøge at rejse der og finde sig fuldstændig fast nu. Okay, jeg vil forsøge at komme væk fra hende ved siden af dig, der lugter, så hvad bliver lugten, jo bedre så er du fast. Jeg er ked af det, men sådan er det bare. Til gengæld herover ved dig, du kan også forsøge at rejse der, og finde nogle mulige kan. Faktisk er det lidt dumt nu, for du kan se, at den hånd sidder sig fast lige der nu. Men det værste er det ikke. Det værste er, at hans ildelugtende hånd også sætter sig fast i hovedet nu. Det sidder fast i dig. Du kan ikke engang komme væk, den sidder bare fast derovre. Ja. Men slet nu ved det. Om et øjeblik. Du kan også forsøge at sætte dig resten op, så du kan fast nu. Okay, rigtig godt. Så det var således nu, at jeg vil lige tage dig ned en gang. Du har gjort det rigtig godt. Jeg vil tage dig ned en gang her. Okay, du har gjort det rigtig godt. Så det var således nu, at det bliver værre, ikke? Det kan slemme heroverfor. Ja, vi skal da stoppe det med et øjeblik. For et øjeblik, når jeg klapper hænderne. Om et øjeblik, når jeg klapper hænderne, så vil jeg opdage, at lugten kommer fra jer selv. Det er sygt pinligt. Det er dig. Hvad? Mig? Ja. Det skulle godt være. Det var dig. Ja, men der var så tjekket dig en gang, ikke? Ja, okay. Ved du altså, jeg er lidt skuffet, fordi det var egentlig dig, der skulle stå, som jeg tænkte, at jeg har størst tiltro til alle som havne, og så er det dig, der er skidt mest. Det er ked af. Jeg holder lidt heroppe endnu. Alle sammen, når jeg klapper hænderne, så forsvinder lugten helt. Jeg fik ventilatoren lidt igen. Det var godt. Lige tage det værste ud en gang. Okay, så tag en god dybdeøjning nu. Kig heroppe med. Okay. Med fingre så godt, som jeg overhovedet kan. Tag en god dybdeøjning bare på 3, 2, 1. Bare sov den hele vejen ned. Og 10 gange dybere ned lige præcis. Så bare tag en god dybdeøjning. Og bare lukke øjnene, bare sov hele vejen ned. Og 10 gange dybere ned lige præcis. Dybere og tungere og fastere og afslappet. Det er nemlig således nu, at vi kommer til at flyve meget længere. Vi bliver naturligvis på sådan en form for vendeplanet, hvor vi lige kan lande en gang. Vi kan få tømt toiletterne, og vi kan få noget brændstof på, vi kan få noget mad ombord. Og så er det således, at vi også får nogle helt specielle våben ombord. Nogle helt specielle våben, det er nemlig lyssværd. Nogle lyssværd, vi får ombord. Det er virkelig det fedeste. I får lov til at prøve de her lyssværd. Om ikke så længe endda. Men inden vi kommer så langt, så vil jeg bare have til at lytte til lyden af det næste stykke musik, der bliver spillet nu. I skal ikke gøre noget endnu. I skal bare lytte til det næste stykke musik, der bliver spillet. Og husk det. I skal huske det. Bare ikke alle sammen her, når det er forstået. Bare det er rigtig godt. Bare en gang er det forstået. Lige præcis. Så bare lytte til det næste stykke musik, der bliver spillet. Og bare husk det. Musikken kommer her. Det er således, at næste gang I hører det her helt specielle stykke musik, og det vil I gøre efter en kort pause, så vil I komme tilbage, vi sætter jer på jeres plads hernede i salen igen. Men når I hører det helt specielle stykke musik igen, nøjagtigt det øjeblik, at du hører det, så vil det selvfølgelig være således, at du vil tro, endnu en gang, føle, at du naturligvis har et lyssværd i hånden. Og så vil du vide, at den allervigtigste mission, det er at komme tilbage på din stol heroppe, på scenen i styrerummet, så vidt muligt uden at blive set. Du skal nemlig snige dig så godt, som du overhovedet kan. Den er naturligvis en træningsøvelse, så gør det ikke noget, hvis der er nogen, der opdager eller ser dig. Så vil du bare fortsætte at være stolt af, at du stadigvæk er ekstremt god til at snige dig.
Og det vil således, at du måske vil bruge de naturlige omgivelser herinde, som at kravle under stolen eller bag ved stolen langs væggen. Hvad ved jeg, gemme dig bag noget. Det er lidt lige meget, bare du finder ud af at komme tilbage på en eller anden måde, så vidt muligt, så vidt det nu engang er muligt, uden at det for mange ser dig. Men naturligvis med det imaginære lysvær i hånden. Bare ikke alle sammen, når det er forstået, bare ikke engang, når det er forstået. Rigtig godt. Lige præcis, sådan vil det være, sådan vil det ske. Og så vil det selvfølgelig være således, at når du kommer herop til sidst i styrerådet på scenen her, så vil du for lige at lave lidt show for hele besætningen, så vil du slutte af med at lave det vildeste lysværstricks, du overhovedet kan. For når du kommer herop, så er det okay, at de ser dig. Så kan du bare lave det vildeste lysværstricks, du overhovedet kan. Ikke ved du kører under armene bag ved benene. Jeg ved det ikke. Du ved det allerede nu måske. Du vil lave det vildeste lysværstricks, du overhovedet kan. Bare en gang er det forstået. Rigtig godt. Så naturligvis vil jeg så gå ud og holde en lille pause nu sammen med de andre. Lige meget hvad der sker, lige meget hvad der bliver sagt, så vil du komme tilbage og sætte dig på din plads her. Følgende ringelignende lyd. Så det vil således, at du vil tro, at din sko er en telefon. Du vil tro, at du får en besked nede fra jorden. Og så vil du selvfølgelig skynde dig at tage den af. Og så vil du skynde dig at have den op til ansigtet, således at du kan høre, hvad der bliver sagt. For det er en vanvittig vigtig besked nede fra jorden. Du skal have at vide, hvad der bliver sagt. Du må ikke miste det. Hvis der er nogen, der snakker, så vil du tyst på dem, indtil der er helt stille, så du kan høre, hvad der bliver sagt. Du kan fortælle os andre det. Bare en gang er det forstået. Rigtig godt. Og så vil det være således, at de to personer, der prikker på skulderen lige nu, det vil være således, at I skal bare lytte til den her elektriske lyd, der kommer om et kort øjeblik. Der vil ikke ske noget nu, I skal bare lytte til den her første omgang. Det vil nemlig være således, at næste gang, faktisk fra nu af resten af rejsen, hver eneste gang den her elektriske lyd lyder, så er det føles som om, at der kommer stød nede fra stolen direkte op i ballerne på dig. Og det vil virkelig gøre ondt, så du bliver nødt til at hoppe op fra sædet så hurtigt som du overhovedet kan, for før vil det ikke stoppe. Og længere til du bliver på sædet, hvis det værre vil det blive, så bliver du nødt til at hoppe så hurtigt op som du overhovedet kan. Og det vil være fra nu af resten af rejsen, hver eneste gang du hører den her lille elektriske lyd, bare en gang er det forstået. Rigtig godt, lige præcis. Så meget øjeblik på tallet 3, så vil du kunne åbne øjnene igen. Så bare til at gøre det på tallet 1, 2 og 3. Rigtig godt. Bare åbne øjnene igen, og sammen ret hovedet op en gang. Det er også således nu, at vi er lidt længere ude på rejsen, men jeg vil godt lige høre, hvad I hedder og så videre. Det bliver introduceret en lille smule til jer. Og inden vi kommer helt derhen, så vil jeg sige, at vi fik dit navn lidt tidligere. Men ja, der er ligesom, der er sket et eller andet. Vældig god gas.